Er det? Den er bra. Det er fredag. Vi er på Ring Djursland. Det er i 3. afdeling af Danmarksmesterskaberne på Danmarks bedste motorbane. Vi er lige ude og gå en tur på banen og se, om alt er, som det skal være, før vi skal ud og give den gas i morgen. Så det er 2 løb. Et i morgen og et søndag. Og så satser vi bare på, at det går godt. Så har vi i gang i de sidste forberedelser, inden vi skal ud og køre her lidt senere i dag. Vi har lige haft forgaffelen skilt ad og monteret en lidt hårdere fjeder, som jeg også kørte med herude tidligere på året. Og der gik det jo meget godt, så vi går tilbage til den opsætning, vi kørte med. Og så satser vi på at gentage succesen. Hele teamet er i gang. Der bliver simpelthen også lige poleret hjelme. Og så da vi kørte ud i foråret, der bladrede Kim Mathisen sig med, at han fik gaver af hans fans. Og jeg har lige fået de her. Sådan nogle kop underlæg. En hel stak af dem. De er mega fede. Så tak for det. På førstepladsen August Kron. Supersport 600 på 3. pladsen Martin Johansen. Jeg havde lidt udfordringer i kvalifikationen i dag. Og det var nok min gamle crossrødder, der var ved at skrue op inde i mig igen, fordi som I kan se, så det her, det er altså ikke ideallinjen herude på Ring Djursland. En tur ud igennem sanden, op over volden, flyve, luft under begge hjul, op over den næste vold igen, og så ned i sandet. Det vil jeg ikke råde nogen til at prøve.
Nej, det er Thomas Strip. Andenpladsen, August Bro. Førstepladsen til Asbjørn Gårdsmænd. Så har vi Supersport 600, Mikkel Jensen. Det var udbyttet her fra Ringdjursland til 5. og 6. afdeling af DM. I dag fik vi kørt 2 træninger i 2 tidskvalifikationer, og jeg skulle starte som 3'er. Og få lavet en okay start. Kommer afsted som 2'er, og på anden omgang går jeg op som 1'er og fører de første 5-6 omgange, inden Asbjørn han kommer forbi igen. Og så var det egentlig bare sådan stilling, den var ind til mål, så jeg sluttede som 2'er i dag. Så nu er vi fuldstændig lige i pointstillingen i Danmarksmesterskaberne. Så alt er åbent, inden vi skal afsted til Norge og køre finalen deroppe. Nu må vi se, hvor mange danskere der ender med at tage derop. Men skulle der sidde nogen derude, der kunne være interesseret i sådan en Suzuki her, så er den til salg. Og det er den, fordi at jeg skal af med den her for at kunne finansiere købet af en ny cykel, som jeg skal bruge til næste sæson og mit Isle of Man projekt. Så I kan bare lige skrive, hvis det er sådan, at I vil have fingrene i sådan en fin maskine.